goldie screen. You know better than that. I come around when you least expect me. I'm sitting at the bar when your glass is empty. You thinking that the song's coming home to set me. I need to be alone like the way you left me. Nå, lad os se, hvad jeg kan gøre med det spil her. Oh, hvem fanden vil tage blod fra? Dude, det er mit evil spil. Dengang, hvor det var virkelig voldelig og alt sådan noget, ikke? Altså, hvorfor vil man tage blod fra? Det er et voksenspil. Altså, hallo, mand. Det ved du, sgu da lidt i det, mand. Så når du slår bare, og så kommer der ikke... Så du bare sort ind i, der er ikke noget, du bare hul igen, eller hvad? Der er ikke blod. Det er bare hul. Det er fandme kedeligt. Det er i hvert fald kun én ting. Og det er at slukke på musikken. Lige kan det købe den. Alt er så der ultra. Er det virkelig så easy? Altså, er det lige mere? Jeg vil have forestillet mig, at spillet vil være sat på high eller medium eller noget. Nej, det. Jeg kan trække det på maksimum, så det er bare lækker. Det er gangster. Hvor er det bare? Koste mig. What? Kan... Det her spil, jeg gør. Det har allerede lige givet mig ideen om, at det er det bedste spil, jeg har købt i verden. Historien. Du kan customize din game mode. Så jeg behøver ikke at sige mere. Der var engang en mand. Han boede i en spand. Spanden var lavet af ler. Hans kone kyssede blære. Used to have a simple life. Men nu vil han ikke mere. On the farm, I'd do it. Fordi nu sker det her. Being the eldest son, it's tough. But at least we had a living, and our plates were never empty. Then, the war came. I lost everything overnight. The last thing I remember is Father pushing me away, yelling for me to run, to live. At first, I didn't know what to do. Should I? Then, I remembered. A story my mother once told me. A story about my uncle, Jordan. He made a modest fortune up north, in a peaceful valley far away from the war. For weeks, I held on to that thought, until the valley from my mother's stories, I could see it. This is where I can start a new life. I will be the king of an empire! Whee! I'm gonna fight my uncle. For you! Hallo, hvor er... Dude, hvor er lyden? I traileren, hvor der skulle der stemmer, hvor de sagde noget. Hvor er lyden? Hvorfor siger de ikke noget? Hvad er det her? Se noget! Jeg nægter det der. Jeg kan ikke have købt et middelalderspil, hvor alt er fucking fedt, men der er ingen stemmer i spillet. Ingen. Der er ikke nogen, der snakker. Der er ikke nogen, der siger noget. Hvorfor gjorde de det i traileren så? Det skulle da lort. Se noget, menneske! Tal! Nå. Du siger, at jeg skal have en hund. Okay, så gør jeg det. Men hvor vil jeg være henne? Hvor? Undskyld mig. Så, okay. Jeg tror, for at være helt ærlig, jeg tror, måske, at de folk på YouTube, der har lavet en review af det spil her, de siger, at det her map ikke er stort. Undskyld mig, mennesker. Man er ikke blinde. Det er sgu da fucking stort, det her. Hvad fuck snakker I om? Er I retarderet? Kig! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 byer! 9!
Og det ser, hvor stort landskab der er. Hvad fuck snakker I om, det ikke er stort? Selvfølgelig er det stort. I face myself, and I know a person on. Yeah! Fuck night. Jeg vil hellere have Liverpools dig. Væk med dig. Jeg vil ad. Oh yeah, boy. Nu er det jul i Angora. Så skal vi sætte med uret gode. Men nej, det skal vi ikke. Vi skal ud og have din mor. Vi kan bygge med en by. Åh, oh, det er fucking nice, man. Og det spillet er stadig ikke free alt for dig, alt for meget, det ikke har lagt ind endnu. Åh, det er lækker. Ah, det er lækker. Men kun 6? Nu fandme da ikke meget. Nice. Hvad? Wow, det tager det her tag nu. Lala. Jo, fuck det. Hvad så nu? Fucker man så mere ned, eller hvad? 4 loks ud af 1! Let's go! Nu kan jeg bygge mit første hus. Let's go! Åh, hvor fedt! Yeah! Vi ser, hvor den vender der. Åh, yeah! Åh, det bliver godt, det her! Åh, hvor nice! Vi skal se, hvor plads der er. Der. Der. Åh, oh, hvor fedt! Hvor det vandet op! Åh, hvor nice! Okay, hvor mange gange så? Der er ikke noget. Åh, ja, men! Så vil jeg selv have døren, skal være der. Jo. Sådan der, og så... Nå, det er jo forkert, at jeg brugte det der, okay. Det når jeg jo ikke. Ja, jeg når ikke, at det er færdigt, ikke? Det er godt. Det går videre der nu. I bålet stadigvæk kører. Det holder godt nok lang tid, synes jeg, det er fedt. Nu burde jeg endelig. Jeg er ret sikker, jeg er faktisk sikker på. Det er ikke, jeg har lige præcis ikke nok til at færdiggøre den sidste stykke kvarteret. Lige præcis, jeg er 100 på det. Det kan jeg tage på. Eller hvad? Nej, jeg har nok! Åh, oh, hvor nice! Nu, hvor? Dude! Ej, hvad laver du? Hvad er pointen med at ændre væggene? Hvis du stiller den der! Jeg kan komme ud nu jo! Nu kan jeg komme ud! Nå, hvad er pointen? Hvorfor kan man ændre væggene, hvis de gør det der? For helvede! Please, jeg kan fjerne den på en eller anden måde. Please. Jeg fucking sværger. Du kan virkelig ikke mene det der. Helt ærligt. Jeg mener det. Seriøst. Hold it downward. Downward nu! Kan ødelægge det! Du er fandme også bare retarderende, du er! For helvede, hvor dumt, mand!
Fandme hjertedødt, det der. Du kan godt, det går to fucking væk, mand. Hvorfor kan man ikke... Hallo, hvad er pointen med det her? Det giver jo ingen mening. Du har storage, du kan lave din egen furniture. Hvorfor må jeg ikke selv bestemme, hvor tingene skal stå? Hvad er det her for noget? Hvad er pointen i at furniture, så du ikke må selv bestemme, hvor de skal stå, hva? Det er sgu da dumt. Åh, for helvede, mand. Jeg bliver nødt til at rive alt ned. Alt. Hvorfor jeg gider ikke, hvad det er. Så må mine planer blive ødelagt. Det må de simpelthen. Det kan simpelthen ikke passe til dig. Så må mine planer blive ødelagt, og så må jeg have ødelagt den måde, jeg vil bygge min hus på. Eller by. Jeg synes, det er virkelig ærgerligt, det der. Det er virkelig ærgerligt. At dem, der har lavet det spil her, de skal ødelægge det så for os. Jeg forstår det virkelig ikke, hvorfor. Det giver nærmere mening. Hvorfor kan man ændre væggene, hvor de skal stå henne, hvis man alligevel ikke må bestemme, hvor furniture skal stå henne? Så kan du ikke komme ind eller ud, jo. Så er alt jo pisse ligegyldigt. Face mig selv. Men du har lige svaret på spørgsmålet til, hvad du laver. Hus. Færdigt. Og det virker. Og det er nice. Det er bare på tiden. Jeg ramte den. Hvad er sammen med? Ej, jeg ramte den ikke absurd. Bare sart, hvor er det? Nej! Dø nu med dig, mand! Hvor mange spyd skal du have i dig, mand? Mand, der er helt vildt. Fuck, du er sindssyg, mand. Hvad? Okay, sådan der. Let's go! Nice! Okay, hvor er det sidste henne? Det er her for den her også. Tak! Fuck, det er mange spyd, mand! Det er 7 spyd! Fuck, nu er du død, mand! Det er fandme ikke realistisk, det der. Det er særligt. Hvad skal det hende? Han mister sig, hvis det er en hårdere. Let's go! Mere skin og... Det er jo til mig. Det er faktisk for hurtigt, der skin til, eller før jeg er det, det er bare den, der var, ja. Det er det ude. Jeg skal se, at min karakter begynder at blive alt for fattig. Nu skal jeg bare survive en season, og så så er min first ting i hvert fald færdig. Jeg kan hjælpe mig. Hvis jeg siger, hvad for.
Så er det tid til. Glem helt, jeg skal have noget mad væk fra dig. Så må du ikke se op. Det er hvad? Hold i hånden. Fuck, hvad er klokken? Ej, men jeg skal have noget aften, så nu er det der. Jeg må lige holde en pause i spillet, så.